Hej alle sammen, The Apple Guides her, Simon. Nu vil jeg prøve på at jailbreak min iPhone 4.0 med Red Snow. Lige nu er den ikke i gang med at synkronisere, og så vil jeg, prøve, imens I er med. Det håber jeg, I er klar på. Okay, men jeg filmer igen, når den er færdig med at synkronisere. Så er den blevet færdig med at synkronisere, så lad os begynde. Vi går ind i Red Snow, som ligger her. Og det skal lige sige, at jeg har ikke prøvet det før, så det kan godt være, at der lige er nogle små pauser. Så finder vi filen. Den ligger her. Altså 4.0 filen. Så kan vi åbne. Next. Installer Cydia. Nej. Enable multitasking, ja. Enable home screen, wallpaper, ja. Enable battery, ja tak. Next. Hold down the home knop. Det sidder jeg så ikke lige og læser højt for jer, fordi det vidste jeg faktisk ikke ville komme, det her. Hold nede, bla bla bla, alt det her. Jeg starter lige forfra, fordi jeg tror ikke lige, jeg fik det gjort rigtigt. Vente. To sekunder, jeg gør det lige imens. Man skulle selvfølgelig slukke den. Dumme mig. Så prøver vi igen. Nu lader jeg altså lige hjertestillet på. Den driller. Sådan, nu tror jeg det gik. Waiting for reboot. Waiting for reboot der. Download jailbreak data. Jeg ved godt, det var lidt svært af mig, at jeg lige skulle styre på pause, men jeg ved ikke lige, hvad der skete. Så kom der en lille loader frem. Og jo, jeg har jailbreaket før, men bare ikke med 4.0. Jeg synes, det er sådan lidt anderledes. Vente.
Nu siger den done på skærmen, som I kan se. Det stod hovsa. Det var lidt for langt, var det ikke? Det står lige der. Done. Men den er ikke done. Det kan jeg også irritere mig lidt. Men den er ikke done her endnu. Jeg tror, at den filmer nu. Det er fordi mit kamera, det er på, fuld. Men så må jeg jo nødt til at vise sådan her på det her lortekamera. Lige nu står der installing. Bla bla bla, men det kan I ikke se. Særlig godt, fordi det er lortekamera. Nu slukkede den. Memory cardet på det her kamera, det var åbenbart fuldt. I kan lige se her, hvis nu jeg lige zoomer ud på den her, hvilket kamera jeg bruger. Jeg bruger sådan en lortekamera her. Kan du se den her? Jeg ved ikke, kan I se den? Beregnet til at kunne, filme, eller det kan godt filme, men det er ikke beregnet til, det skal kunne filme, det skal jo kun kunne tage billeder. Imens den gør det, der synes jeg lige skal subscribe deroppe. Jeg var også ret uheldig med, iPhone 4.0, fordi så gik der alt muligt galt, og så fandt jeg ud af, at jeg ikke havde den seneste iTunes og alt muligt. Så jeg har været lidt uheldig lige for tiden. Det er også meget smart, for nu kan jeg se, hvordan kvaliteten af det her kommer på YouTube. Det ser ikke særlig rent ud her på skærmen. Lige nu taler. Lås op. Lås op, tak. Lås op. Jeg er baggrund på. Yes. Og så er jeg vist baggrund på. Og det burde man ellers ikke kunne på 3G. Og hvis vi trykker dobbeltklik, så kommer der sgu den her frem. Med det vi er inde på. Hvor nice. Det her, det er jeg virkelig glad for. Og lidt sygt, det ligger der. Det kan I ikke se, for det her, det er lortekvalitet. Jeg prøver lige at skifte memory card på det, eller skifte kort på det andet, fordi det. Så er han tilbage på sin normale kamera, og det var godt nok dejligt, fordi den her kvalitet, den elsker jeg. Jeg håber, I har set den her video i HD. Men hvis nu I ikke kunne se det før, så har jeg fået Cydia. Det er jo bare lige, hvis I ikke kunne se, det var Cydia. Men det er altså Cydia. Og det er på 4.0, som I kan se på mapper, bla bla bla, og alt det fis. Ja. Yeah. Tak fordi I så med i den her lille video. Hvis I gerne selv vil have det her, så kan I gå ind på, jeg sætter også links op til, det skal jeg lige huske mig selv på, den her hjemmeside. Og så står der noget med RedSnow her. Tuku, som du kan se her. Og det går helt herned, og så kan du downloade, RedSnow der. Til Mac eller Windows. Og så skulle jeg også lige bruge, en 4.0, der googlede jeg det bare. Og så kom jeg ind på den her side. Og så hernede, så kan du se, at der står download iOS for 3G, download iTunes 9.0, bla bla bla. Der står faktisk alt, hvad du skal bruge her. Det link vil jeg også lige sætte op til. Det skal jeg lige huske mig selv på, for ellers glemmer jeg det. Så jeg laver lige en noteblock her med linket. Og et link til denne her side. Vi ses. Tak fordi I så med. Husk at subscribe deroppe eller deroppe. Kommenter gerne. Og ikke andet.
Vi ses i min næste video.